tillykke, Kevin. Tak. Jeg har næsten ikke glemt, hvordan det her var, men det er jo ikke så lang tid siden. Altså i 2018 stod vi også her, og du var P5. Men sensationen er større den her gang, ikke? Det er 4 år siden. Det er lidt lang tid siden. Det er lang tid siden, det er rigtigt. Det er sindssygt. Altså, det er vildt at stå i den her situation nu. At køre den top 5 placering hjem i Formel 1-løb. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er crazy. Jeg har en masse noter. Der står pitstop, der står spørgsmålstegn, der står Gasly, der står alt muligt. God start, 2 positioner. Når du lige hurtigt tænker tilbage nu, du lige kom ud af derindefra, hvad er det så, du husker mest? Jeg synes, det var et langt løb. Jeg havde glemt, at Formel 1-løb, de var så lange. Jeg fik en okay start. Bottas fik heldigvis en dårlig start. Så ham kom jeg forbi. Enten ned i første sving, eller også var det... Jeg kan ikke helt huske, hvordan jeg kom forbi ham. Men jeg kan huske, at jeg fik en rimelig dårlig start. Og så kom jeg også forbi nogle andre. En af Mercedes'erne, tror jeg, eller også var det en af Red Bulls'erne. Og så kæmpede jeg lidt med dem. Men det var meget hurtigt, altså. Du ved, jeg låste venstre forhjul ind i første sving, hvilket var irriterende, fordi det er ikke venstre forhjul, du forventer er låst. Det er egentlig højre forhjul. Så der lavede 2 fejl der, som kostede mig de 2 placeringer, jeg hentede i starten. Men det var alligevel til de der hurtigere biler, så var jeg tilbage på den der 7. plads, som jo var den gyldne placering. Altså lidt best of the rest, som vi også snakkede så meget om i 2018 dengang. Det er ligesom den placering, vi i bedste fald kunne håbe på at få. Medmindre der sker noget med dem foran. Og ja, så skete der en masse, jeg kan for at være ærlig ikke huske særlig meget for løbet lige nu. Men Kevin, hvis jeg meget afbryder, fordi det der sker, det var der kom nerver på, det er der kommer safety car, ja. Og de siger, de holder derude. Og der var vi rigtig mange, der sådan havde, nej, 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 han skal ind og pitte. Det gjorde I så heldigvis også. Var du helt opmærksom på, hvad der foregik der? Jeg vidste ikke rigtig, jeg vidste ikke rigtig, hvor langt der var ned til... altså, hvis nu Bottas, han havde et kæmpe hul, så ville han jo kunne køre i pit. Så det er sådan lidt, hvis den bagerste, han kører pit, så kan den næste gøre det, så kan den næste gøre det, og så er det sådan en kædereaktion. Og åbenbart kunne Bottas gøre det. Og så... Laura? Ja. Og så gav det også chancen for os at gøre det, og så var alle ligesom på samme dæk, og... Jeg tænkte på at angribe Mercedesen foran, men jeg tænkte, nej, okay, nu kører vi defensivt her og prøver at holde Bottas bag os og tager den placering. Og så kom de der 2 Red Bull-fejl, hvad der nu end skete. Crazy.